Hej, jeg hedder Christian, og jeg er fysikstuderende her på Aarhus Universitet. Og i dag der skal vi ind og snakke med en forsker herinde, der hedder Claus Møller. Så kom med. Ja. Må vi forstyrre dig en gang, Claus? Det vil du tro. Hej, Christian. Hej. Vi kunne godt tænke os at høre lidt om, hvem du er og hvad du laver. Ja, altså lige nu sidder jeg og laver lidt teoretisk fysik, fordi jeg er teoretisk fysiker her ved Fysisk Institut. Og jeg forsker selvfølgelig meget af tiden, og så bruger jeg også en hel del tid på at undervise og vejlede studerende i projekter. Ja, og hvor er det, man kan møde dig, hvis man vælger at blive studerende her? Hvis du starter på fysikstudiet, så bliver jeg den første underviser, du får. Jeg underviser i det første mekanikkursus, vi har, som starter simpelthen lige umiddelbart efter rusvelkomsten. Ja, der har du lyst til at forklare lidt, hvad det kursus går ud på, bare sådan helt kort. Det kan jeg sagtens. Det er et kursus i mekanik og termodynamik, så de studerende har nok set meget af det før. I kender nok alle sammen Newtons love, så I kan se, jeg har en tavle på mit kontor. Det er altså fordi, det er mit yndlingsarbejdsredskab, og jeg bruger den faktisk flere gange om dagen, andet til at viske den ren. Her har vi Newtons anden lov. Den tror jeg, I alle sammen kender fra både skolen og fra gymnasiet. Men når vi så kommer på universitetet, så plejer jeg nu altid som det allerførste at sige, at I skal lige huske, det er jo ikke det samme, der står på de to sider af det her lighedstegn her. Fordi det er meget vigtigt at forstå præcis, hvad en kraft er. Og det er også meget vigtigt at forstå, hvad masse og acceleration er. Og det er jo ikke fordi, det er det samme, der står på højre og venstre side af den her linje. Det er to forskellige ting, som bare har samme værdi. Og det er en af mine små pointer, som jeg står og prædiker, når jeg holder de her forelæsninger på i mekanikkurset. Så når vi så har vendt os til det lidt, så fortæller jeg selvfølgelig, at det er det samme. Og så kan vi begynde at regne med den linje. Så mekanik, hvad er det sådan overordnet? Hvad handler det om? Ja, det handler om at forstå al bevægelse i virkeligheden. Du kan sige, hvordan bevæger planeterne sig, hvordan bevæger raketterne sig, når vi sender raketter op. Hvordan fungerer gnidningsmodstand? Hvilke kræfter skal du virke med for at få noget til at fungere? Okay. Så er det jo også grundlaget for at forstå den mikroskopiske fysik, hvor vi laver meget af den forskning, vi laver i dag. Hvor vi har atomer, der bevæger sig, hvorfor gør de det, de gør? Og så er det selvfølgelig også, hvis du vælger at blive astronom, hvordan bevæger planeterne sig, hvad sker der i stjerner og i galakser. Så det er grundlag for al fysik, vil jeg sige, den klassiske mekanik. Vi har også en termodynamik del af kurset, hvor vi lærer varmelære, som er jo også super vigtigt, måske især i moderne tid, hvor vi har energi og energi som ressource. Ja, okay. Så det er sådan en indledning til det, sådan det store, de ting, vi kan se. Han har sagt. Det kan du godt sige. Det er for mange, der starter på fysikstudiet, vil de måske sige, at det har vi jo haft før. Og det er jo også rigtigt, fordi vi har jo også lært klassisk mekanik tilbage i skolen og gymnasiet. Men vi kraver lige et spadestik dybere. Vi gør det lige lidt mere. Der er mere at lære, det kan jeg godt slå under på. Det kan du tro. Dejligt. Men er det det, du forsker i til hverdag? Nej, det er ikke det, jeg forsker i til hverdag. Jeg er kvantefysiker. Kvantefysiker, okay. Så jeg forsker i mikroskopiske systemer og deres opførsel. Ja. Jeg forsker blandt andet i metoder til at lære atomer, hvordan de kan opføre sig som regnebits i en kvantecomputer. Okay, så kvantecomputer, ja. Det er også noget, der bliver forsket i? Præcis, ja. Det gør vi både eksperimentelt og teoretisk her i Aarhus. Okay. Og jeg og mine studerende prøver at lave nye forslag, prøver at lave analyser, så vi kan snakke med eksperimentalfysikere og fortælle dem, hvad de skal gøre, eller forklare dem, hvad det er, de ser, når de laver eksperimenter. Spændende. Ja, jamen tak for det, Claus. Det var spændende lige at høre om. Så Claus kan man møde her i løbet af første semester, hvis man vælger at studere fysik her på AU.